Der kan være mange grunde til, at nogen har fået problemer i livet, og nogle gange kræver det en hel rejse at finde hjem til sig selv igen. En rejse, hvor den unge lægger nederlag og skuffelser bag sig og genvinder troen på, at han kan få en uddannelse og en plads i samfundet, som alle andre. Det er her, kurs 360 kommer ind i billedet. Vi tilbyder frihed til søs, og vi forlanger ansvarlighed. Kurs 360-skibene er nøje udvalgt og ideelt værktøj, når en ung søpraktikant skal genopbygge sin selvtillid og finde frem til sine ressourcer. Søpraktikken foregår i et mindre fællesskab af gode søfolk på gamle bevaringsværdige danske sejlskibe eller skibe i den danske handelsflåde. Skibet er vores hjem. Det har sit helt eget samfund. En lille verden, der repræsenterer den store verden. Vi sørger for at gøre den unge til en del af det team. Han kommer til at arbejde i maskinrummet, på dækket eller i køkkenet. Vi fjerner uansvarligheden og tomheden og fylder langsomt den unge med selvrespekt og forståelse for, at han skal yde sin del. Vores udviklingsrejse indbefatter, at den unge kommer hele 360 grader rundt om sig selv. Vi tager ham med ud at sejle, men vi fører ham også i land igen. Og vi sørger for, at han bagefter holder kursen og begynder på en uddannelsesinstitution, et skolehjem eller et helt andet sted. Den pædagogik, vi bruger, det er simpelthen, for det skal være så jordnært som overhovedet muligt. Og så lige til, så fremkommeligt, og vi kalder en spade for en spade. Og sådan er det. Vi fungerer som et team, eller som en stærk familie, om du vil. Der er sådan en god tryghed ombord her. Alt, hvad vi gør. Det er trygt og godt. Først så skal vi se efter, at det er en, der synes, at det her det kunne være en god oplevelse. Det skal være en, som kommer ned på skibet og siger, nej, det her det kunne være spændende. Altså i hele mit liv har jeg altid, eller i min barndom, der fik jeg tit at vide, at jamen, du bliver ikke til noget, Jonas. Altså du går ikke i skole, og du passer ikke dine ting, og du står ikke op. Så har jeg jo også bare sagt til mig selv, at nej, det er måske rigtigt nok. Det bliver sgu nok ikke til så meget. Derfor var det nok også meget nemt for mig at komme ind i det miljø, jeg var i. Vi har aldrig haft en god økonomi i min familie. Så jeg måtte jo ud og lave nogle penge på nogle forskellige måder, som så har gjort, at jeg endte langt ud i lorten. Indbrud og stoffer, ja, diverse. Sådan så min hverdag ud. Sådan gjorde det sådan set fra da jeg var 13 til til nu. Det var ikke nemt at vokse op på de vilkår. Nu har jeg fået en ny chance, og jeg har taget imod den.